Vi har om genmodificerede organismer, hvor at vi har haft om PKLO-transformation. Og det mest vigtigste baggrundsviden er, at det er en genetisk transformation. Genetisk transformation, det er en sådan delproces i gensplejsning, hvor man overfører et plasmid med indsplejset gen til en bakterie eller en gærsvamp. I vores plasmid, vi kalder for PKLO, indeholder det her gen for grønt fluorescerende protein, som hedder GFP, og et resistent gen mod antibiotikummet ampicillin. Det fluorescerende protein GFP aktiveres og deaktiveres af det her kulhydrat, som hedder arabinose. I vores forsøg, der har vi taget vores bakterier og tilføjet plasmid til nogle af dem, og andre har vi ladt være, som de er. Så har vi givet dem varmechok for, at det kan reagere med plasmidet, sådan at det bliver en del af bakterien. Derefter har vi så overført vores bakterier til vores agarplader, hvor vi har forskellige ting på, som ampicillin og arabinose. Efter vi har tilføjet vores bakterier til de her agarplader, så har vi inkuberet dem i cirka 2 døgn. Og ud fra vores resultater hernede, så kan vi se, at på vores første plade, hvor der kun er næringsmedie tilføjet, har vi plasmid i vores bakterie, og der er masser af bakterier. Der er så ingen arabinose, da vi ikke har tilføjet det til pladen, derfor kan det ikke være selvlysende. I vores anden, der har vi ampicillin og næringsmedie på vores plade, men vi har ikke tilføjet noget plasmid, så det er vores kontrol. Der er så ingen bakterier på agarpladen, og det vil sige, at de ikke er ampicillinresistente, og det er det jo ikke, fordi at vi ikke har tilføjet plasmid til dem. Og vores tredje plade har vi så igen næringsmedie og ampicillin, hvor at vi har tilføjet plasmid, og der er heller ikke nogen bakterier på den her agarplade. Det vil så sige, at vores bakterier ikke er lykkedes at blive ampicillinresistente. Og vores sidste agarplade, der har vi næringsmedie og ampicillin og det her arabinose. Og her har vores bakterier også plasmid, og der er en bakteriekoloni på vores agarplade, og den bakteriekoloni er fluorescerende, og det skyldes, at den har reageret med det her plasmid og har fået egenskaben at kunne danne grønt fluorescerende protein. Den her bakterie har så været ampicillinresistent, da den har overlevet, og resten, der kunne have været mange flere, og de har så ikke ampicillinresistente, fordi at de er døde alle sammen. Og her, der kan vi se vores fluorescerende bakteriekoloni, og her er et billede af vores kolonier, eller alle vores agarplader, efter de har været inkuberet. Og så vi kan sammenligne vores kontrol med de forskellige for at se om hvorvidt at de er ampicillinresistente, eller om de har vækst, altså hvordan væksten foregår uden ampicillin, og at om den har fået den egenskab at kunne danne det her fluorescerende protein, som vi ønsker. Jeg skulle så komme med et eksempel på, hvordan vi kunne få det ønskede DNA, det her fluorescerende DNA, der koder for det fluorescerende protein, og så tilsætte det til plasmidet. Og der har jeg valgt at bruge den metode, der hedder cDNA, hvor at vi først har fundet det ønskede DNA, den ønskede DNA-sekvens i DNA-strengen, og dannet mRNA ud fra det. Hvor at cDNA, det er så dannet ud fra det her mRNA, vi har fået lavet. Vi tilføjer et enzym, og der bliver så lavet en komplementær DNA-streng til det her mRNA. Og det er et hybridmolekyle af RNA og DNA, som vi har. Og så tilføjer vi det her enzym, som kaldt RNase H, som nedbryder RNA-strengen. Derefter så tilsætter vi DNA-polymerase, og det laver så en komplementær streng til det her DNA. Og derefter så har vi så en dobbeltstrenget DNA-molekyle.
Og så kan vi så bruge PCR til at danne flere af den ønskede DNA-streng, når vi har en masse af dem. For at tilføje dem til plasmidet, så kan vi åbne plasmidet ved at klippe det op med 2 restriktionsenzymer, som har 2 forskellige basepar, det passer til. Hvorefter vi så kan indsætte den her DNA-streng, vi har lavet. Og så har vi vores ønskede plasmid.